Hej alle sammen, og velkommen til den her cykelvlog, som det bliver, fordi at lige pt. Så holder vi på Faxas parkeringsplads i Odder. Og det er fordi, at lige om lidt, så kører vi ud på Ballevej. Det er Kristi Himmelfarts dag, torsdag. Og Kristi Himmelfarts dag omkring Odder, det er, eller weekenden omkring det, det er lige med ungdomscykelløb, Tour de Himmelfart, og det skal vi ud og kigge lidt på. Og ja, jeg regner med at filme. I dag der filmer vi noget ud fra startmål, og så regner jeg med, at i morgen skal jeg herind, og skal vi herind og filme lidt fra enkeltstarten, som de kører i morgen, og så er det det. Men jeg håber, I kommer til at nyde den her video, fordi Tour de Himmelfart, det er noget, jeg synes er rimelig vigtigt at holde fat i som lokalområde, og fordi at der kommer ungdomsrytter fra hele Nordeuropa, sådan set egentlig. Så det kan vi lige vende tilbage til, hvordan og hvorledes det hele hænger sammen, men jeg håber i hvert fald, I kommer til at nyde den her video. Så er det blevet fredagen efter Kristi Himmelfart, og det er blevet tid til dag 2 af den her video. Som I kunne se i går, så prøvede jeg ligesom at zoome lidt ind på en. Og hvis I ikke ved, om det er, så er det simpelthen Kim Andersen, den første danske, eller en af de første danske gule trøjer. Jeg ved faktisk, jeg kan ikke lige huske, om han er helt den første, sådan lige her på stående fod, men han er i hvert fald fra lokalområdet, han er fra Malling. Sidenhen så har han været sportsdirektør for CSC, Saxo Bank. Så var han en af hovedmændene bag ved at lave det her kup, eller hvad man skal sige, hvor at, slægtbrødrene de hoppede over til Leopard Trek sammen med en masse af de andre fra Saxo Tinkoff, eller Saxo Bank. Og nu er han jo så sportsdirektør for Trek, Segafredo, som er det, der startede med at være Leopard Trek. Så slog de sig sammen med Radio Shack Trek, og nu er de så blevet Trek, Segafredo. Og jeg kan jo sagtens stå og sige, at det var Kim Andersen, men ja. Han var derinde, og han skulle faktisk uddele de gule føretrøjer til de forskellige klasser. Det, der skal ske nu, det er, at jeg står lige og venter på min far, han kommer hjem, og så kører vi til Odder og filmer lidt af enkeltstarten. Og når jeg nu har jer, så denne her dag for 3 eller 4 år siden, jeg kan ikke rigtig huske det, der var jeg på i praktik ind i sådan en børnehave, der ligger lige tæt på der, hvor de skal starte. Og i den forbindelse, så var der nogle hollænder, der trænede ude foran, og de var sådan set ikke blevet smidt væk og sådan noget, fordi de fyldte, sådan så børnene ikke kom ind af lågerne. Men så kommer der sådan en hollandsk mor, hun kommer og spørger om hendes søn på, hvad har han været der, Enzo, han har været 13 år eller sådan noget, om han ikke må komme ind og låne toilettet, og det får han så lov til, og så kommer den her, nu er jeg ikke særlig høj, jeg er 1,70 eller sådan noget, og så kommer den her hollænder med cykelsko ud, der er flere, der er 3-4 hoveder højere end mig næsten, små slag, men han kommer ud, og så siger han, så nu er jeg klar til at gå over og få den gule trøje. Så skete der så det, at jeg gik sammen med en af mine kollegaer over
til cykelløbet for at se det sammen med børnene. Og kan I gætte, hvem der fik den gule trøje i den klasse der? Det gjorde ham, hollænderen, der hedder Enzo Leisen. Og han er stadigvæk med, så jeg håber faktisk, at jeg kan få et billede af ham derinde eller et eller andet. Men han kører først senere, end vi kommer derind, så jeg tvivler på det, men man ved aldrig. Men ellers, så skal jeg bare ind og have nogle billeder af noget start, fra enkelt start, noget mål, når de kommer i mål fra enkelt starten, og så er jeg lidt ude for ruten. Og jeg håber, det bliver godt. Så er tilbage i haven, og jeg har næsten redigeret den her video færdig. Det eneste, jeg mangler, det er lige at lave den her lille afslutning, fordi at, jeg vil bare sige, den her video har taget lidt mere tid at lave, end jeg havde regnet med, fordi at i går, eller faktisk i morges, der døde min computer. Heldigvis så har jeg en anden en, som jeg havde ude at købe, fordi jeg vidste, det var lige op over med den anden. Men så havde jeg nogle problemer med at finde et redigeringsprogram, der egentlig kunne virke, så det har taget noget ekstra tid at lave den her video. Så derfor så håber jeg bare endnu mere, at I kunne lide den, og ja, vil I se mere cykling, det kommer I nok til, men I må endelig gerne give et like eller en kommentar med på vejen, hvis I godt kan lide at se noget cykling. Man kunne godt lave en, ligesom jeg har en snak om, ligesom jeg har haft en snak om fodbold, der kunne godt lave med cykling, hvis det endelig var, fordi det er noget, jeg ved en del om, og noget, jeg selv har dyrket på motionsplan, men forholdsvis højt motionsplan. Men tak fordi I så med, og jeg håber, at I med næste gang, der sker noget her på kanalen. Og det er jo på onsdag, hvor der er i haven med Kim, hvor vi også er lige nu. Hej hej.